Du lukker lige så stille øjnene. Dette er en indre rejse. Så hold dem så vidt muligt lukket hele vejen igennem. Og start med lige så stille at finde dig til rette i din krop og med dit åndedræt. Ikke for at vil ændre noget, bare observer det som er. Du kan trække vejret ind gennem næsen og ånde ud gennem munden. Og mens du fastholder forbindelsen til dit åndedræt, så flyt lige så stille opmærksomheden til din krop. Start med at føle og mærke energien nede i din tær. Op igennem foden. Og hele vejen op langs dine ben. Over hoften. Og op langs din rygsøjle. Slap af i skuldrene. Lad armene blive tunge. Og giv slip på din nakke og din hals. Og se om du også i ansigtet kan slappe af og løsne hver en lille muskel. Startende med kæben, din mund, bløde kinder, hvil øjnene, din øjenbryn, og slap også helt af i din pande. Og nu gør vi lige så stille klar til den første runde, hvor vi skal trække vejret dybt ned i maven, ind og ud gennem munden. Lad os tage den første vejrtrækning sammen, ind gennem munden og ud gennem munden. Og så fortsætter du bare. Lige præcis. Uden pauser imellem. Mærk, hvordan din krop bliver mere og mere levende for hvert åndedrag.
dybt ned i maven. Hvad har du brug for at give slip på i dag? Træk vejret ind i det. Det må gerne være ubehageligt. Det er livet nogle gange. Træk vejret igennem det. Hvor i dit liv har du følt frygt, eller angst, utilstrækkelighed eller skuffelse? Brug dit åndedræt til at bevæge den energi igennem og ud af din krop. Nu går vi ind i vores breath hold. Så tag en dyb vejrtrækning ind gennem munden sammen med mig. Og lad den gå. Og en gang mere. Lad os den gå. Og sidste gang, hvor vi holder den på toppen. Og hold. Mærk stilheden og roen her. Du skal bare være. Du skal ikke engang trække vejret. Og mærk trygheden i din krop. Denne levende, pulserende krop, som altid gør sit bedste. Og når du er klar, kan du lade det vejrtrækning gå med et dybt suk. Super godt. Så skifter vi nu til at trække vejret ind gennem næsen og lange udåndinger gennem munden. For hver udånding giver du en lille smule mere slip på kroppen. Langsommere og dybere.
skal være. Der er ikke andet, du skal gøre eller bevise eller opnå. Du skal bare være her. Og på den næste udånding, så holder du vejret ude et øjeblik. Bliver et øjeblik her. Tuner ind på, hvad du mærker og føler lige nu. Og se om du kan gemme det inde i dig selv. Og når du er klar, kan du lige så stille bringe bevidstheden tilbage til din fysiske krop. Du kan starte med at bevæge fingre og tær en lille smule, langsomt og roligt vække kroppen op igen. Og i dit eget tempo kan du lige så stille komme tilbage til rummet og åbne øjnene igen. Velkommen tilbage, og tak fordi du tog dig tid til den her lille praksis. Jeg bruger den som sagt selv om morgenen, men du kan egentlig bruge den på et hvilket som helst tidspunkt i løbet af dagen, hvor du har brug for en pause og til lige at finde ro i kroppen og måske give slip på noget. Træk vejret igennem noget. Du kan også bruge den, inden du skal lægge dig til at sove. Det er helt op til dig. Tak